Så nu starter vi igen. Og jeg bor midt inde i byen i en by, der starter med M. Og det er på Fyn. Det er på Fyn. Så er det så. Ja, bare sige helt navnet. Okay, jeg bor i Nyborg. Men jeg skal ikke forvente så meget ud af den her kanal her. Jeg bliver ikke så stor som alle de der som Robin Samse eller Lasse med hatten eller sådan noget. Det ved jeg ikke, men vi tror ikke, det er bare sådan en... Det er bare sådan en hyggekanal. En hyggekanal. Ja, med FIFA og sådan noget. Og nogle gange kan jeg godt bare sådan noget, hvis vi lige kører os. Ja, så kan man måske lige gå ind og lave noget eller noget. Og vi har uploadet en gang Call of Duty Black Ops 1. Så den kan I se på vores kanal. Ja. Men husk nu at abonnere. Og subscribe. Hvis vi når på 10 subscribe. Så er der også blevet straffe der, men du fældede mig, så der var nu snart en lille græsspring. Men hvis vi når 20 subscribers, skal vi sige det, så laver vi en facecam live. Altså facecam. Hvad nu hedder facecam dimmer. Vi laver bare en special audition facecam, skal vi sige det? Så nemt. Min målmand er god. Min målmand er god. Du har så også Arsenal, du har også Manchester City. Jeg har Liverpool fucking god sådan noget. Fordi jeg er god. Målmand. Ja, bare fordi du snyder. Jeg snyder fucking ikke. Jeg er god sådan noget. Ja. Jeg skulle være lige så god til at finde, men du kan ikke engang få noget til at gå ned til andet. Fuck det der! Ej, hvad gjorde jeg der? Du skal bolden tilbage med hælen. Ja. Du fucking... Det er en sjældent. Det er faktisk en god film. Det er ikke engang en, som jeg kender den ikke engang med film der. Jeg ved med, at du bare trykker på noget random. Ja, jeg gjorde. Jeg ved ikke engang, hvad jeg gjorde. Du trykker på noget random, seriøst. Ej, det så bare sådan... Jeg har bold imellem, så Nina. Er du forstand på rigtig fodbold? Ja. Så jeg spiller fodbold. Og den her kanal, det er for alle i min familie. Hende jeg spiller med, hun er også min familie. Hun er en af min mormors døtre. Det kan også være en storeste, så kommer med i nogle episoder. I don't know, kun I så vel. Jeg former og lige nu. Jeg former og lige nu. Ja, der kan I se mit mål jo. Ja, I kan se det lækre offside der. Oh my god. Og jeg skal ikke forvente så meget af, hvordan vi ser ud. Vi ser bare klassiske ud, skal vi sige det. Jeg er ikke perfekt køn. Og jeg er heller ikke perfekt køn. Nej. Vi er bare sådan random personer, der lige tænker, hey, vi vil starte en YouTube-channel, fordi vi keder os. Jeg keder mig den mest. Ja, du gør. Der er ikke en skid. YouTube, se det der lort der. Er der en skid der? Døm. Er der en skid der? Er der en skid der? Døm YouTube. Er der en skid der? Ja. Okay, jeg ved godt, det ikke er livestream der, men seriøst. Der er ingen skid der. Der er fucking ikke en skid der. Jo, der er bare... Kan du se, hvad du gjorde, mand? Hvad gjorde jeg? Ja, han ved jo ikke noget, jo. Nej, men jeg gjorde faktisk... Han skulle have haft et rødt kort. Nej! Ikke! Ej, fuck! Hvad man? Sut træsteren! Nej. Er der så? Seriøst, hvis der er så det er ikke så grader. Jeg græder seriøst. Selina, kom nu. Ja. Du skal ikke sidde og tjekke Snap eller Facebook. Det hedder bare. Det hedder bare. Og YouTube, husk det nu. Subscribe us. Hallo, Subscribe og abonner, seriøst, det betyder mega meget for mig. Og hvis I subscriber på, skal vi sige, 10 jer, så laver vi selvfølgelig en special med facecam, og så bliver vi ved med at lave videoer, fordi vi vil gerne blive gode til det lort her. Kom on, giv os en chance. Come on, yes. Ja, og det gælder ikke noget i FIFA. Jeg skåner ikke nogen i FIFA, seriøst. Og der måske jeg kommer lidt dårligt, fordi jeg kan godt holde. Du kunne næsten ikke tage det. Fedt har du på skuden, eller? Ej, vi er nej, du har ikke fået det med min mund, har du? Jo, du har. Ej, Oj, altså Ronaldo, nu ser jeg med her Ronaldo, oj.
Det løber faktisk hurtigt. Ham der, jeg spiller med. Ja, de løber altid hurtigt, når jeg ikke spiller med. Ja. Når jeg har dem. Snart jeg har dem. Så løber de ikke hurtigt. Nej, lige så snart jeg ikke har dem. Lige så snart du ikke har dem, og jeg har dem, så løber de fucking hurtigt. Og når du har dem, så løber de fucking langsomt, eller hvad? Ja. Jeg ved sgu ikke engang, hvornår de. Ved du, hvordan det løber hurtigt? Nej. Det er R2. R2? Hvad er R2? Det er klappen, hvor det løber så hurtigt. Så kan du kraftigt godt gå videre der. Ja, frispark eller strafspark, hvad er der? Jeg håber det til. Kort. Liverpool, mand. Sorry. Men. Det var shit, og det har med det lortekort, jeg har Jørgen. Og der kan jeg se, at jeg skal random, det er fucking misser, fordi det ligner, det får lort til der. Hallo, du synes slet ikke, det er skidt på mig. Men 2 sekunder. Jeg råber time out nu. YouTube, forklar mig, hvis der sker noget. Du stopper. Nå, YouTube skal lige sprøjte noget, eller hvad? Selina! Hey, YouTube, har du fået mål? Eller har du lige startet? Nej, jeg var lige startet, og jeg håber på, at jeg kunne få et mål igen. Hvor du ondt, mand. Men det gik ikke særlig. Nej, du mistede. YouTube. Nej, YouTube. Det mindste fik du bolden. Ja, så skulle jeg have bolden. Hey, du skubber mig med dine arme. Ja, det var skulderskub. YouTube. Giver de lidt. Og hvis du kunne høre noget, der YouTube, hvis der er noget, I kunne høre noget, dunken ned i bordet, så var det godt. Ja, man, eat it. Eat it. Ej, hvor er han dårlig, mand. Fucking godt, mand. Min bedstemor gør det. Du har ikke min bedstemor, hun er død. Jeg er ligeglad. Whatever. Se. Og så nogle lorteskud der. Så skruer jeg sikkert. Se, sådan noget der. Ja, okay, det var fordi vi skruede den lige. Jeg er glad for, at jeg har den på video. Det er faktisk god grafik egentlig. Ja, det er ok grafik. Selvom det ikke er så god grafik på skærmen. Ja, dommer. Så kan du lære det. Seriøst, den der dommer, der handler om fucking med jer. Det gør han så. Jo, du sparker mig direkte på hænden, og du får ikke en skid. Men det der får jeg kort for. Eller der får du frispark. YouTube, der er målmand. Jeg er målmand nu, du kan se mig. Har du set, at jeg er målmand? Prøv at skyde på målet. Okay. Jeg er oppe med det lort her. Nej. Så skal du komme ikke løb, mand. Hvad fanden er det? Hvem fanden har gang i, mand? Sut den, målmand. Sut den. Jeg vil have bolden. Giv mig. Giv mig. Kom, Selina. Så plukker du den af helvede til. Giv mig alt. Jeg er ikke bare god. Hvor lang tid er tilbage i kampen? Vi er ikke engang nået til fucking halvlejen. Jo, ja. Nej. Det er kun 39 minutter, og videoen er allerede bare næsten et minut. Har der ikke været halvleg? Nej, kun er den op på 45. Nej. Og videoen er næsten bare 10 minutter. Ja, okay. Ja, du kan sætte den op på 15 minutter. Nej. Det vil jeg sætte den på. Jeg satte den på 20 minutter spil. 20 minutter. Ja. Men jeg holder øje og ser, hvordan det går på videoen. Fordi det skal ikke helt ligesom det plejer at ske, når vi optager velsigninger. Det er det der plejer at optage, at vi begyndte dagen. Ja. Man, jeg vil have min topskruer. YouTube, bare så vi vil have smider. YouTube, I kan se rent til mig, der optager. Se YouTube. Hacker jeg? Bruger jeg noget hack-program? Nej, jeg gør ej.
Jeg var den verdens bedste spiller. Spiller det her lort online, mand. Jeg har vundet fucking lidt, fordi jeg lige startede, men jeg er fucking god, mand. Der var en, han havde Ronaldo og Messi, han gav op mod mig. Ja. Det er ikke engang noget, det er nok. Ja, jeg har faktisk også skulle sende den dag. Okay, mand. Og jeg havde bare så meget ønsket, at jeg ville have optaget den på video den dag. Altså. Han gav op, fordi at han var træt. Han gav op på grund af, at 5 mål bag udstillinger. Ikke 5 mål. Og hvor mange mål så? 6 mål så. Mm. Og ved du hvorfor? Jeg havde Niklas Bentner i lilla. Niklas Bentner ikke. Jo, i lilla jo. Tak for gennem Jørgen. Det var sådan lidt Niklas. Jeg vil bare give dig en chance for at score mål. Nu hvor du ikke har nogen mål. Og jeg har 7 mål. Hold op, YouTube. I kan se fra starten af, at det var mig, der vandt Liverpool. I kan se fra starten af. Se, nu er der snart halvøj. Ja, det siger det på. Og fucking halvøj nu med mig. Manchester United. Ja, man. Det kan godt være, at vi kunne nå at optage en halvdel af sådan det. Det kunne hvis det bliver sjovt, og det klokken er også ved at være halv 11 så, men... Jeg er ligeglad med klokken. Ja, det er sgu da også, men vi skal sgu da i seng, jeg skal i skole snart. Ja, på mandag vi kan. På mandag, ja. Ja, okay, måske. Prøv at se! Han ligger og tuder, det er fucking godt af din spiller, mand. Ja, nej. Han ligger og tuder. Lad os lige se ham tude. Han ligger og tuder. Ja, det var ret at gjorde noget, du kunne stå. Det er lige at der sparke mig, så jeg er fucking ligeglad, du skal dø. Dø! Nu er min far. Okay. Niklas Bentner! Nej, mand. Fuck! Og hvis I ikke vidste det, så var det målmand, der målmand det mig. Oj. Nej, men du fik bolden, der kom halvleg. Så. Nu er hende der. Nu Lukker vi? Ja. Okay. Ses YouTube, og tak for at I gad se med.